Yo, yo, hvad vil du have jeg skulle gøre, G? Jeg var helt alene, du ved det godt. De andre var efter mig, det var hot. Jeg vidste det godt, så jeg løb bare bort. Uden noget, jeg ved ikke hvad jeg skal gøre. Min smerte kan du godt høre. Men det er lige meget, fordi du er her ikke. Jeg tror ikke engang du er i det her land med at klikke. Jeg er helt alene, og det er en fucking bitch. Hun stikker nål i sin arm som et fucking sygt trip. Jeg ved ikke hvordan du ikke kan forstå det, men kan det virkelig være at hun gjorde det? Kan hun virkelig gå? Kan hun virkelig stå? Kan hun gøre det du ikke kunne nå? Er det underligt, jo? Er du helt alene i en bort bog? Er det smerte, jo? Er du helt alene, dro? Så bare hold ud, jo. For det går smerte. Baby, det går smerte. Baby, det går smerte. Smerte, det gav noget smerte. Der havde i mine år. Jeg kunne græde 1000 tår. Det vil ikke hjælpe noget, for hun kommer aldrig tilbage. Jeg kan aldrig se på den samme person igen. Jeg ved, at jeg ikke har hende, og det gør mig fucking blind, at jeg ikke kan se hende igen. Men fuck det, for hvad vil du have jeg skulle gøre? Skulle jeg have dræbt dem? Hør. Det kunne jeg jo ikke, vel? Eller kunne jeg måske? Det er lidt mærkeligt, ikke ved? Så du går det. Fuck it. Der er ikke mere at sige. Det smerte. Det smerte. Du kan ikke føle min smerte. Nej, du kan ikke. Og du vil ikke. Jeg kunne føle dig, men du har fucking aldrig følt mig. Aldrig. Det er bare sandheden, G. Det er bare sandheden, G. Det var det du ville have, G. Så jeg giver dig den, G. Jeg er brug for parter. Jeg ved jeg har nada. Alle sammen, de har fucking cash. De har fucking det jeg vil have. De har stoffer. De har guns. De har våben. De har tøj. De har det som jeg kalder for høj støj. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh. Hvor er du? Hvor fuck er du? Jeg har brug for dig nu. By you.